Well, det var vist på tide, før eller siden. Serien, som I alle sammen har ventet på, vender i dag officielt tilbage på kanalen. Og det er selvfølgelig en af de mest efterspurgte serier her på kanalen også. Netop Volta Fodbold. Okay, jeg prøver at lave noget sjovt af det, okay? Please. Det er selvfølgelig karrieremode, vi snakker om her. Som I kan se, kongerne af Premier League. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver at lave den joke, fordi det står i titlen anyways, så hvorfor skulle jeg skrive det kongerne af Premier League, hvis det ikke var det, jeg ville lave? Anyway. Well, hey, okay, jeg prøvede. Og ja, bare lige hurtigt. Ja, kameraet sidder lidt anderledes, og det er nok også, ja, sjov nok anderledes kvalitet, kan I se. Det er officielt min første video nogensinde med det nye, eller det nye, altså kameraet, jeg fik af JK og Opinji. Og jeg prøver at lege lidt med det. Jeg er stadig lidt i tvivl om sådan helt præcis, hvordan det skal stå, og I kan godt se kvaliteten måske. Mangler måske lige lidt. Jeg har det sådan, jeg flytter om bogstaveligt talt en måned, så jeg gider ikke gå for meget op i det. Så det er, som det er nu. Når jeg så endelig flytter, så kan jeg sørge for, at det bliver top tier. Så ja, jeg vil bare lige hurtigt sige det, så der ikke var nogen af jer, der måske tænkte, wow, hvad fanden er der sket der? Nu ved I det. Anyways, let's go. Lad os bare lige hurtigt lave en recap af, hvordan det går. Vi kan se her, vi har så spillet, hvis vi lige starter med at tage ligastillingen selvfølgelig, bare fordi jeg ved, skal vi her det? Jeg ved ikke engang selv. Jeg kan ikke huske selv, hvordan det står til. Så det er bare lige sådan, vi alle sammen er clear. Lad os se her, vi har altså stillingen her, hvor vi ligger nummer 2. 2 point bag United, så det er rimelig tæt. Vi har Wolves, der ligger bag os også på 32 point. De har så spillet en kamp mere. Liverpool har også spillet samme kamp som os, 31 point. Så der er lige en lille stykke ned til dem, men vi har også alligevel de der 2 point, vi lige mangler op til United. Og vi kan altså se, vores næste kamp er mod Leicester, hvilket heller ikke ligefrem er nogen nem kamp, også selvom de åbenbart ligger for some reason nummer 12, okay. I mean, det er også, det er vildt nok, fordi det er jo egentlig kun 14 kamp ind i sæsonen. Det er jo ikke engang sådan vanvittigt meget, det er ikke engang halvvejs, så ja, yeah. Anyways, det er nærmest et punkt, hvor jeg tror, jeg har ikke lyst til at gå over sådan hele, jeg har legit lyst til at gå over faktisk bare hele sådan karrieremoden, hvordan det står til i forskellige turneringer, fordi jeg har faktisk ingen anelse, og jeg har tydeligvis heller ingen anelse på, hvordan fanden man kommer derind. Der er ikke noget, man kan trykke ind på stilling, og så går du sådan bladre imellem eller sådan noget, det kan man der, R2, okay, super. Vi kan se, vi har, hvad er det her, FA Cup, okay, er vi stadig med i den? Håber jeg da, vi er nok ikke, okay, vi er nok ikke engang med endnu, vel, fordi det er kun runde 2, okay, vi er ikke engang med i FA Cup endnu. Okay, fint nok, jeg kommer til at gå ud af det, for fuck's sake, ind igen. Vi har Carabao Cup'en her, vi er i cupfinalen, okay, vi skal møde Watford, fint, super, hvad med Champions League? Der, vi gik videre fra gruppen, det kan jeg faktisk godt huske, eller vi er ikke gået videre, undskyld, vi er sikret at gå videre, gruppen er ikke færdig spillet nu, vi er sikret at gå videre fra gruppen. Hvor vi har i vores sidste kamp, har vi Sevilla, hvor vi faktisk sikrer en førsteplads endda. Okay, det er jo perfekt, så kan vi bare hygge os i den kamp. Nå, men lækkert, og det burde egentlig være de turneringer, vi er med i, right? Fordi Europa League, det kunne lortehold der med der. Jeg joker forresten, okay, slap af. Fint nok, hvad så med holdet? Det er nærmest den, jeg er mest spændt på, fordi jeg laver ikke engang sjov, at sige, jeg kan ikke engang huske det 100%. Jeg har åbenbart, men har jeg, mit hold, vent lidt, har jeg overhovedet lavet nogle signings? Ja, okay, jeg har hentet Zakaria. That's it. Så det, du siger til mig, det er, at faktisk, bogstaveligt talt resten af holdet her, det er faktisk bare det, vi har i virkeligheden også. Jeg troede faktisk, jeg havde flere. Købt flere spillere. Jeg har købt Zakaria. Det er decent. Men udover det, okay, vi kan se, ja, Kepa, Silva, Azpilicueta, Chilwell osv. osv. Det ser egentlig fint ud. Jeg kan godt huske det her med, at jeg var ved at skifte Havertz om til en angriber, også fra center forward. Super fint. Det ser faktisk rigtig godt ud. Jamen, så synes jeg faktisk heller ikke, der er så meget andet med at komme efter end mine damer her. Lad os hoppe ud i den første kamp. Jeg tror faktisk bare, vi stiller op næsten præcis på samme måde, som Huddersfield var i forvejen. Jeg har dog lige smidt Rüdiger ind i stedet for Zuma, fordi Zuma var en lille smule træt. Det er simpelthen Rüdiger bedre. Det, der er egentlig sjovt ved det hele den her karrieremåde, det er, at sidst jeg lavede en episode her. Men skal vi lige finde ud af, hvornår lavede jeg sidst en episode? Oh my days. Jeg lavede sidst en episode tilbage i december. På det tidspunkt, der var Frank Lampard stadig vores træner. Det, wow, det gav mig faktisk et kuldegysning at tænke på, eller ikke kuldegysning er ikke ordet, men sådan, det gav sådan lidt chill i kroppen, sådan lidt på over, hvor meget der er sket siden der, boys. Ny træner, og så har det bare været en rollercoaster siden der, hvor det endte med at være en Champions League, det er bare sådan lidt, what the hell? Også bare, der er så mange spillere, sådan, jeg har sikkert ikke synes det var særlig fedt at bruge Rüdiger dengang. Det synes jeg selvfølgelig nu, fordi nu er han lige pludselig mega god. Det synes jeg bare lige fortjent en mention, det er faktisk
fuldstændig sindssygt at tænke på. December, det er bogstaveligt talt over et halvt år siden. Holy, ja, okay. Anyways, som sagt holdet, Kepa, Chilwell, Rüdiger og Silva er spillet kurativt ned i forsvaret. Ikke så meget at komme efter. Kante, Kovacic, Jorginho og Ziyech på midtbanen. Og de to angribere selvfølgelig. Den tyske dynamiske duo, Werner og Kai Havertz. Så ja, mine damer og herrer, verdensklasse står, står sværdesgraden på. Vi prøver det, Leicester et fornuftigt hold, så vi ser, hvordan det kommer til at gå. Og så kører vi her. Ja tak, Timo Werner, mine damer og herrer. Hvem har vi der? Kai Havertz. Ligger den perfekt dag til ham, Havertz? Der skal simpelthen være mål. Det var som at se os i virkeligheden hele sidste sæson, det der. Så har han løbet Timo Werner, det er Kai Havertz, er det. Det er simpelthen Kai Havertz. Det er ligesom Champions League-finalen. Og den her gang, der skuffer han ikke Kai Havertz anden chance. Den her gang får han altså bolden i nettet. Og det er, okay, en tro kopi af Champions League-finalemålet er måske lige voldsomt, man kan sige. Men det gav mig alligevel en lille throwback til det. God bold i dybden. Kai Havertz meget, meget hurtigt. Han synes jo, og afslutningen fejler absolut ingenting. Også selvom den egentlig ikke sidder særlig godt. Vi tager det med. Jeg tror egentlig bare, vi kører en stille og rolig rundt her, indtil der bliver fløjtet af. Et minut stillingstid. Ja, ikke nogen grund til at smide bolden dumt væk. Jeg tager det bare stille og roligt, og så bliver det vel bare fløjtet af. Når vi sparker nu ud over der. Dommer, okay, vi skulle lige op på 2 minutter, åbenbart, for some reason. Men, bliver fløjtet af, fint nok, fin halvleg. Leicester har ikke været i nærheden af noget som helst. Så måske man skulle overveje, at man skulle have den op på en legendarisk. Det kunne godt være. I hvert fald, 2 chancer har vi skabt selv. Begge to til Kai Havertz. Begge to skulle nok have givet scoring, og det var kun den ene, der gjorde det, men det er stadig fint nok. Vi får en 1-0, og jeg tænker, jeg vil lave en udskiftning, fordi jeg ved, Kovacic, som I kan sige, han var træt i forvejen, tydeligvis også lidt hårdt ramt nu her, så jeg tænker måske, vi går ret defensivt her og smider en Kanté op i stedet for, og lige lægger en AC op på defensiv midtbanen. Det burde ikke give de helt store problemer. Jeg tænker, det er det, vi gør. Og det er egentlig en ret farlig bold. Aspi kan ikke helt nå ud til den. Får den heller ikke igen nogen gang, så er der god chance til Leicester der. Og de scorer på deres første chance i kampen. Åh, for fanden. Der bliver vi sgu fanget lidt for højt op på banen. Jeg ved så heller ikke, hvad Aspi går til at lave helt derop. Det var unødvendigt. Ja, det er godt spillet. Det må man give dem. Godt sparket ind også, desværre. Okay. Jeg prøver at skubbe op, det var åbenbart ikke den helt rigtige beslutning. Så er der en god mulighed her. Igen, jeg ved ikke helt, hvad Aspi han... Hvad laver Aspi Quetta? Om jeg må spørge? I'm sorry. My guy. han tror, han spiller offensive mid. Aspi Quetta tror, han spiller offensive mid. Ejo. Jeg skal lige... Aspi Quetta, du er kæmpe legende, men fuck off. Kom langt væk fra mit hold. Hvad laver manden? Jeg har seriøst bare 2 centerbacks, der løber oven i hinanden i en klumpen på midten, og Aspi han er bare sådan... Ja, Jack, jeg spiller offensive midt nu. Hvad fanden gik det der ud på? Nå, men det er jo fantastisk. Sådan smider man en føring på absolut ingen tid. Det kunne vi godt have undværet. Okay. Nå, vi prøver at smide Reece James ind og se, om det hjælper. Fordi det der, det sejler da godt nok. Vi skal nok også have lavet en offensiv udskiftning. Jeg tænker, hvis vi smækker en... Jeg tror... hvad gør vi egentlig her? Er det ikke bare at smide Pulisic ind i stedet for Ziyech? Jeg tror, det er det, vi gør. Ja, det er lidt synd, det er Jorginho det der. Men ved du hvad? Vi tager den med alligevel. Hvor det er ærgerligt, at alle spillere, så er det Jorginho, og så er der hans venstre ben. Jeg ved ikke, om jeg kunne have gjort mere ved den der. Oh well, det er godt taget af Michael, dog. Det er godt spillet, Timo Werner. Du har et job, Timo. Du har et job. Thank God. Så jeg ved godt, det er et spil. Det er stadig Timo Werner. Det er stadig Timo Werner. Endeligvis så skuffer han altså ikke i spillet her. Virkelig, virkelig kølig sparket ind. Og det hjælper sådan på fuld offensiv, fordi prøv at se, hvor højt der befanger den der. Ja, det er så også meget satset af Syuncu. Igen sælger sit hold fuldstændig. Og afslutningen, ja, den sidder så til gengæld
sublimt. Altså, det kunne ikke sidde bedre. Så perfekt. 2-2. Oh, den tager vi da lige med. Skal vi alligevel løbe med sejren lige pludselig? Havertz. Kanté. Ja, så er det igen en midtbanespiller, der får den. Vi tager det med alligevel. Åh, hvorfor er det Jorginho og Kanté, der kommer i de bedste rum? Det var også Jorginho, der havde en godt rum før. Der var det så bare så heldigt, at der trods alt var en spiller at lægge den af til med Timo Werner. Men alligevel, det er faktisk virkelig irriterende. Okay, det er ikke så meget at gøre ved. Vi får dog hjørnespark bagefter. De er jo lige en udskiftning her hurtigt. Jeg synes jo, at vi kom frem til den igen her, Timo. Det er ikke fordi, den ligger dumt, men han er jo heller ikke bare lige den bedste på hovedstød. Det er en god bold, det der til gengæld. Og hvis vi havde fundet Timo Werner inden foran, har han måske endnu. Jeg mangler lidt nogle spilmuligheder. Prøv at køre den tilbage her. Det sidste chance i hvert fald. Absolut sidste chance. Åh, det skulle have gået hurtigere, det der. Bliver nok ført af her. Ja, det gør der også. 2-2 bliver den altså, den her kamp her. Damn. I mean, et uafgjort mod Leicester er ikke nødvendigvis dårligt, også selvom de så ligger 12. Det giver så lidt nogen mening. De har jo et rimelig godt hold. Men ja, lidt nederen, når vi egentlig bare foran, og jeg føler, at vi havde kontrol, og jeg sad altså i pausen. Altså, Leicester, altså, ikke nok med, at de ikke havde en chance i første halvleg, sjovt nok. Altså, de var ikke engang i nærheden. Der var ikke på noget tidspunkt, hvor de havde bolden, hvor jeg tænkte, nu skabte de et eller andet, eller hvis jeg ikke lige havde fået takling ind der, så har de haft en chance. Altså, når jeg siger, at de ikke havde noget i første halvleg, så mener jeg, de havde absolut ingenting. Som i absolut ingenting. Så det kom lidt som en overraskelse. Lad os bare lige se dem. Ja. Okay, glem det. Kan vi se den her? Nå, okay. Jeg vil også kun lige sidde og vise, hvor en stor fraud af Pellegrini er på højre bakken, men det må I gå tilbage og se i stedet for. Men altså, ja, Leicester har to chancer, de scorer på dem begge to. Ikke så meget at gøre ved. Vi hopper videre, og jeg tror lige, vi skal se på, hvem der kommer til at starte på den højre bakke til næste kamp. Jeg tænker ikke, der er så meget at komme efter. Vi skal egentlig bare straight ind i næste kamp mod Everton. Jeg ved godt, der står, det her, det synes jeg faktisk er lidt vildt. Der står det her med, at vores, den her trænevurdering er 69, har sjov joke. Men sådan, jeg forstår faktisk ikke, hvordan den er så lav, fordi I mean, det går rimelig godt. Lad os bare lige hurtigt tage et kig. Jeg sad lige og kiggede på det lige før. Jeg ved, der er sikkert nogen, der kommenterer på det, når I ser det, men prøv at se det her. Altså, vi har den her talentudvikling. For mindst én spiller fra Ungdomsakademiet til klubben på, jeg ved ikke, om jeg bare ikke kan finde ud af at læse, når det står lidt åndssvagt, det der. Men han skal spille 30% af kampene den efterfølgende sæson. Det er sådan, det skal nås inden for to sæsoner. Det er sådan, okay, vi har spillet en halv sæson, så den er også lav prioritet anyway. Så det er lidt ligegyldigt. Så er der den her. 7 kampe med rent bud i ligaen. Okay, vi har kun 2 ud af 7. Fair nok. Skal man snakke med en ung spiller, det er sådan, det kan nås endnu. Så har vi det her. Stigningen i lønudgifter under 15%. Den er på 0%, så I mean, det kan ikke være bedre. Så har vi slut på Champions League-plads, altså top 4, vi ligger nummer 2. Vi er i kvartfinalen i FA-Cuppen, som der står, vi skal vinde. Vi skal nå frem til semifinalen i Champions League, vi er sikre at gå ud af for gruppen. Hvordan kan vi ligge på 69 i vurdering, som bogstaveligt talt er under målsætning? Det synes jeg er sådan lidt crazy, men okay, ja, det må de tale om. I hvert fald, om ikke andet, vi har en kamp mod Everton, og som sagt, jeg synes bare, vi skal ind og spille den med det samme. Jeg vil gerne simulere nogle kampe en gang imellem, det kommer jeg også til. Men ikke, når det står til, som det gør lige nu, hvor vi åben, hvor de åbenbart føler, at vi skal vinde sådan alle vores kampe 5-0, ellers så er de mega utilfredse bestyrelsen. Så jeg tænker, jeg tager ikke nogen chancer med at simulere noget lige nu, også selvom der sikkert er større chance for, at jeg vinder, hvis jeg simulerer, hvis jeg selv spiller, fordi jeg er mega trash. Men det er en anden snak. Om ikke andet, lad os komme i gang. Holdopstillingen, den ser altså sådan her ud. Kepa. Han tager målet igen. Vi har Chilwell på venstre bakken, og så prøver jeg at smide noget AC inden på center bakken i stedet for, fordi Rüdiger bare en lille smule træt. Den her kamp er sådan få dage efter, vi lige har spillet, så som I kan se, der er stadig også nogle af spillerne, der ikke er sådan helt på top fitness. Jeg vælger at give chancen til AC i stedet for Zuma. Det er simpelthen bare, fordi jeg er en større fan af AC i virkeligheden, så det er faktisk bare grunden. Så har vi Silva selvfølgelig, vores kaptajn, Reece James. Ja. Prøv at høre, SP. Jeg kan simpelthen ikke tolerere den fucking elendige præcision, han havde frem mod Leicester. Det kan vi altså ikke komme udenom, så det er Reece James, der får chancen for start i dag. Så har vi Kanté, selvfølgelig defensiv midtbane, sammen med Jorginho. K
Kovacic, Ziyech, ikke så meget komfort der. De to angriber, det er Werner og Havertz, så de er lidt trætte. Det er lidt irriterende, så jeg håber, at vi kan få et par hurtige basser, og så køre den hjem derefter, og få nogle andre spillere skiftet ind. Men om ikke andet, lad os se, hvordan det går. Og jeg skulle have set Werner noget før, men han får den alligevel der. Spørgsmålet er, jeg skulle igen, det er mig, der er for langsom her. Det kan jeg godt se, Timo Werner. Vi har den sgu endnu. Den ligger godt, den der. Nøj, det var tæt på. Jørgens bakket her, jeg tror måske ikke engang, jeg så står fan af, at det faktisk er Harvest, der tager den. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sat Ziyech på min nu. Det får han altså lov til der. Lad os se, hvordan den her ligger. Den kommer han godt ud til, den der Pickford. Og dog, Thiago Silva, mine damer og herrer. Den var tættere på, end jeg troede, den var. Hold da op. Sikke et hug, han får fyret afsted. Det ligner, den går igennem, bogstaveligt talt igennem Mina. Okay. Det var virkelig, virkelig kvalificeret forsøg. Det er godt lavet, det der. Sindssygt godt forsvaret, Chilwell. Så er Timo Werner simpelthen løbet. Der er ikke så meget at komme efter. Han sætter bare hele manden. Han skal nærmest gå direkte selv. Timo Werner, venstrebenet. Han sætter den ind. Mine damer og herrer, Timo Werner, han er åbenbart sikkerheden selv i den her karriere. Men jeg mener også faktisk, at han lå delt topscorer i ligaen. Og med det her mål er han jo så potentielt topscorer alene. Wow, det må jeg nok sige. Altså, jeg ved ikke, hvordan han får lov til at være så fri. Men jeg ved så heller ikke, hvordan... Fanden, han sparker den der med venstrebenet. Det er godt nok. Det er altså køligt. Lang fjorden. Det er ikke engang Pickford. Det er Løssel. Nå. Nice. Løssel kan ikke nå ned til den der 1-0 til os. Ud med den der. Og så bliver der fløjt til pause. Ja tak. 1-0 til os ved pausen. For at være ærlig. Det var også det, der stod i sidste kamp, hvor det så vendte meget hurtigt på en tallerken. Det skal vi selvfølgelig undgå. At der sker den her gang. Jeg vil så sige, altså det at få Reece James ind på højre bakken i stedet for Azpilicueta, det har godt nok været en kæmpe fornøjelse. Han har simpelthen bare været så stabil derover, og han er ikke blevet fanget højere på banen på noget tidspunkt. Men igen, det havde Azpilicueta faktisk heller ikke i første halvleg i sidste kamp, så det kan være, der sker et eller andet. Nu ser vi, hvad der sker i hvert fald, men 1-0 til os for pausen, det er svært ikke at være tilfreds med det i hvert fald. Og igen, ligesom i sidste kamp, så er det også kun os, der har haft chancer i den her kamp. Og han er løbet Chilwell. Ja tak. God plads derude. Han er ikke lige den hurtigste venstre bak. Vi har faktisk en Kovacic helt bagerst. Han får den der. Kovacic. Jeg troede, den gik ind. Jeg skulle lige til at gå fuldstændig amok med at juble der. Oh my god, den kunne ikke være mindre. Væk fra stolpen, kan man sige det sådan? Altså, det jeg prøver at sige, det er, at den var så tæt på at gå ind, som noget overhovedet kunne være det der. Hold da kæft. Når man har spillet 65 minutter, apropos, så lad os lige få lavet en udskiftning, tænker jeg. Det havde været drømmen at score på den der. Jeg var simpelthen så fantastisk lagt ind af Chilwell. Virkelig et virkelig fint angreb, vi får kørt der, men igen så falder chancen bare ikke lige til sådan, den spiller man helst gerne vil have på sådan en der, så alligevel lidt vil han ikke sparke den ind faktisk, men det er, hvad det er. Vi skal lave et par udskiftninger, som sagt. Jeg tror, jeg skulle måske have taget en Emerson med på bænken, så Chilwell kunne have kommet ud. Ja, det er så noget pis nu. Jeg tænker dog i hvert fald, vi skal lige have en Werner ud, fordi han er godt nok smadret. Hvis vi nu bare tager Pulisic ind og en Zakaria i stedet for enten en Jorginho eller en Kovacic. Jeg tror, vi gør det i stedet for Kovacic. Det kan godt give nogle problemer, det der. Han må ikke få så meget plads. Han må ikke få lov til at slå indlægget der. Oh my god. Og det er altså Cavallo'en alligevel. Jeg ved ikke, det er åbenbart Thiago Silva, der får stået i vejen. I guess. Okay. Puha. Igen, ud af ingenting sådan rigtigt. De slår bare en lang bold. Og sådan, det var ikke engang, fordi Chilwell stod højt op. Han fik bare lov til at tage den ned og lægge den indover i stedet for. Lad os håbe, de ikke får lige så meget af det her. Clear første omgang. Okay, det når alligevel lige at gøre det spændende, Everton, her til sidst. Tænker også lige, at vi laver den sidste udskiftning, mens vi kan. Det bliver sgu nok bare en tamin i stedet for Havertz. 2 minutter lagt til her, og igen, lad os bare sørge for at køre bold. Nej, det er simpelthen, det sker ikke, det der. Jeg laver ikke sjov, når jeg siger firkant. Det var firkant.
hvis vi har smidt den væk der. Jeg sidder lige og siger, lad os bare køre den sted og rulle lidt sikkert rundt. Jeg trykker, og vi får lige Tammy ind. Velkommen ind, Tammy. Det har simpelthen været, jeg havde ikke været særlig tilfreds, hvis jeg havde smidt den på den her måde. Lad mig bare lige sige det sådan, for det var bare overhovedet ikke det, jeg prøvede at gøre. Tammy får lige en aktion. Ved du hvad? Det er fint det der, Tammy. Bedre end ingenting. Vinder hostesduellen, og vi vinder kampen med 1-0. Og igen, simpelthen absolut ingen grund til at gøre det så besværligt for os selv, og gøre det så spændende til sidst, fordi vi havde jo kampen, vi havde fuldstændig type kamp, altså vi har chance efter chance i første halvleg. Jeg elsker Thiago Silva, tager den op, lægger den ned sig selv med hovedet, og så hakker til den. Men hey, igen, får vi den at se her, altså, jeg ved, ja, lad os lade mig at lægge for meget i det, fordi vi vandt kampen, men puha. Om ikke andet, Timo Werner matchwinner, mine damer og herrer. Vi tager det med 1-0 til os mod Everton. Svært hold og spil mod svært sted at komme, så igen. Det er tre virkelig, virkelig fine point. Hey boys, det er mig, der lige hurtigt hopper ind i videoen her til sidst for at fortælle, at den her episode af Corner Premier League slutter her. Og ja, yeah, I'm so sorry. Jeg er virkelig, virkelig ked af det. Grunden til at gøre det, det er fordi, som I kan se, sjovt nok, videoen er legit over 20 minutter lang allerede. Jeg har spillet 2 kampe. Normalt så plejer jeg at gøre sådan, eller det jeg har gjort, det der var meningen med den her episode, var at jeg vil spille 3 kampe og simulere 3 kampe. Det vil sige, at det der faktisk mangler, det er, udover de 2 kampe, der allerede er blevet spillet, så mangler der også 1 ekstra kamp, jeg spillede, og så 3 kampe, som jeg simulerede. Og det er sådan, hvis jeg skulle have det ordentligt, altså videoen bliver næsten 40 minutter lang, og jeg ved nok, at de fleste af jer ikke vil have noget imod det. Jeg har det bare sådan, at hvis min video begynder at blive over 20 minutter, så skal det virkelig være, fordi der er noget specielt. Og den her video vil jo så nok blive de der 40 minutter, så er jeg sådan, at okay, så er det måske også lige lidt for meget af det gode. Så derfor så vælger jeg i stedet for at gøre det, at jeg deler episoden op, så det der egentlig skulle have været en hel episode, bliver 2 forskellige episoder, og igen, det gør jeg simpelthen bare, fordi jeg synes ikke, det giver nogen mening at opleve sådan en mega lang Kongen af Premier League episode, og så giver det også bare egentlig fint nok mening, bare køre 2 separate. Jeg vil dog sige, at det her, det kan jeg garantere 100% for, at jeg har allerede redigeret begge episoder, det vil sige, at den næste episode allerede er op på kanalen i morgen, det vil sige lørdag, 100%, og hvis det ikke kommer til at ske, så skylder jeg alle jer, der smider like på den her video, 5.000 kroner. Så, okay, det kan jeg lige godt sige, fordi det er 100% kommet op, så bare roligt, I skal ikke vente længe på det. Jeg beklager, det er sådan, og fremover, så sørger jeg selvfølgelig for, altså, der kommer til at være de der 3 kampe, der bliver spillet, og 3 kampe, der bliver simuleret fremover, men det er simpelthen bare fordi, det vil blive lidt for meget den her video, fordi jeg har også brugt meget tid på alt muligt andet, fordi selvfølgelig, jeg skulle lige selv sætte mig selv ind og jer ind i ligesom hvad status var på sagen og så videre, så der har været mange andre ting, der tog tid at få styr på den episode, så derfor blev den lidt længere, og ja, derfor er det så, jeg valgte at dele den op. Så jeg håber, I forstår. Igen, jeg beklager virkelig meget til jer, der måske glæder jer til at se endnu mere. Jeg vil dog sige, I kan glæde til en episode i morgen, hvor der er, ja, der bliver spillet en enkelt kamp, 3 kampe, der bliver simuleret, hvor jeg kan afsløre den ene af kampene, håber jeg faktisk ind og spiller. Det skal I så nok ikke forvente alt for meget af, for det er ikke særlig meget, jeg spiller af kampen. Men så er det i hvert fald sagt. Og så lover jeg så selvfølgelig så også, at der ikke går meget mere end få dage. Formentlig maks et par dage, før den næste episode allerede er op. Så ja, det var sådan set bare det. Så derfor lukker vi episoden her. Så ja, det var det for den episode her, mine damer og herrer. Tusind tak fordi I var med. Jeg sætter virkelig, virkelig stor pris på det. Det er så fedt at se, at der, altså, jer der stadig har lyst til at se den her serie, selvom jeg skulle vente på den episode i alt for lang tid. Lad os bare sige det sådan. Så ja, andet jeg kan sige en tusind tak, fordi altså, jeg sætter virkelig, virkelig stor pris på det. Hvis I har nydt den her video, så glem endelig at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!